Sommersberg, først og fremmest stort tillykke med sejren og førstepladsen i Superligaen nu. Altså, hvordan oplevede du den kamp her? Jamen, jeg oplever det som en kamp, hvor vi kommer godt fra start, får et føringsmål og kommer egentlig godt fra land. Og så bliver der en periode i første leg, hvor Silkeborg det tipper lidt mere over mod dem. Det er jo et dygtigt fodboldhold, der selvfølgelig også er dygtigt på kuglen. Og der sidder vores pres ikke helt i skabet. Og så synes jeg egentlig, da de først får udlignet, så er det ligesom om, vi også igen begynder at tænke lidt mere frem. Og det er vigtigt, når du møder Silkeborg, du både tænker frem med bolden, men også uden bolden. Og så synes jeg, må sige, at en anden halvleg, der bliver spillet på et rigtig flot niveau. Og jeg sad med en god fornemmelse det meste af anden halvleg, at det mål, det nok skulle komme til os, at vi så fik brug for to. Det var selvfølgelig dejligt, i og med, at vi også i dag har et næsten fyldt stadion, og den kulisse, den giver os altså nogle ekstra procent. De var med til at skubbe os frem, så det vil vi selvfølgelig også gerne takke dem for. Så en fed dag og en førsteplads, det skal alle have lov til at nyde i omkring klubben, fordi det er ikke hverdagskost, og slet ikke efter 10 runder. Og ligesom jeg har sagt også i omklædningsrummet, så skal vi selvfølgelig også vide, hvordan vi er kommet hertil, og det skal vi sørge for os, når vi igen går på arbejde i morgen og om nu og gør os klar til næste kamp, at så arbejder vi med de samme ting. Men lige i dag og de kommende 2 uger, der synes jeg, folk de skal kigge rigtig meget på tabellen og så nyde det. Thomas Berg, det var også en lidt specielt hyldest til dig og Rasmus Berthelsen ved indløb, ved kampstart. Jeg ved ikke, om du så den tifo, der kom nede blandt fansen med billeder af både dig og Rasmus Berthelsen. Jo, det var da ekstra dejligt. Det har jo ikke været hver dag, vi har været oppe dernede. Vi fylder jo lidt i landskabet i forvejen, så jeg ved ikke, om det bare var et normalt portræt af størrelse af os. Men det var selvfølgelig fedt, og det kunne jeg også godt høre og se. Og at de selvfølgelig tilkendegiver, at den indsats ikke kun mig og Rasmus giver, men selvfølgelig var det i dag os, der blev lidt ekstra hyldet med den banner. Det er vi selvfølgelig glade for. Så jeg kan jo kun sige, at den her klub, der er mange, der har aktier i det her. Men at vi fik en lidt ekstra hyldes i dag, det gør absolut ikke noget, så det var jeg også glad for. Thomas Berg, vi bliver ved med at bygge videre på den her historiske gode sæsonstart. Nu er det 10 kampe ude i nederlag. Altså, hvordan vil du egentlig beskrive den her sæsonstart? Jamen, som jeg lige har sagt i tv, så står vi jo i kamp 4 ude mod Horsens efter 3 uger gjort og ikke har vundet en sejr. Og der er det lidt ligesom om, bliver det nu en nogenlunde start, eller bliver det en rigtig dårlig start? Og derfra der har vi jo ikke kigget os tilbage. 6 sejre i 7 kampe, så det har været fantastisk. Nogle af dem har vi haft brug for, Patrick har hævet nogle rigtig store redninger op, men jeg synes, jeg kan konstatere i alle kampene, at vi har et godt fodboldhold og et hold, der står sammen. Så de procenter og de små marginaler, der engang mellem gør, at de her kampe, de skal tippe, altså de tipper over til os, og det er altså ikke en tilfældighed. Fordi det synes jeg, det vidner bare om kvalitet og sammenhold. Og så skal vi også vide det, jeg siger, på et tidspunkt. Så det er ikke sikkert, at de vipper over til os hver eneste gang. Men sandsynligheden for, at vi får tingene med os, når at vi gør det på den her måde og står sammen på den her måde, så er de selvfølgelig endnu mere til stede.